Hej, mit navn er Rikke. Jeg har deltaget i Wayfinding hos Handlemod, og jeg har været sådan et sted i min karriere, hvor jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg skulle. Jeg var i tvivl om, hvilken vej jeg skulle gå, om jeg skulle fortsætte inden for socialrådgivning, eller jeg skulle fortsætte inden for det mere specialpædagogiske område, og jeg har været i socialpsykiatri. Jeg kunne rigtig finde mine ben og har haft rigtig stor gavn af at udforske karrierebegrebet en lille smule mere, end jeg kendte til. For eksempel det her med bare at stige graderne, så blev jeg virkelig nysgerrig på karrierebegrebet, der hedder at komme hjem. Det jeg har manglet i mit arbejdsliv før, det var følelsen af at være hjemme på en arbejdsplads. Og det er virkelig vigtigt for mig, fandt jeg ud af undervejs i det her forløb, at føle sig hjemme, når man er på arbejde, fordi man faktisk er der så mange timer. Så det fik jeg rigtig meget ud af at udforske, hvad betyder det at komme hjem for mig? Og det fandt jeg. Og i dag er jeg specialpædagogisk afdelingsleder på en efterskole, hvor jeg kan få lov at bruge alle mine kompetencer, og det er mega fedt. Og hvis du nogensinde har stået i en situation som mig og ikke rigtig ved det, så vil jeg faktisk give dig min varmeste anbefaling at prøve Wayfinding. Fordi det er vigtigt, at man ikke står alene, når det er, at man prøver at finde sin karrierevej.